Hej og velkommen til Mikis Jojo. Og det vil jeg vise, hvordan man laver nogle fede tricks med jo. Eller, det er jo C1 nu, så jeg skal først vise, hvordan man gør. Hen ad vejen, så bliver det jo sværere og sværere. Men ja, vi starter ud med de enkelte tricks ved at det gælder om at have noget hernede. Hullet sådan, det ikke går i stykker. Det er jo ret flot. Sådan, der er ikke noget, der går i stykker, du. Husk det. Og ja, noget af det sidste program, der viser jeg, hvordan man laver for eksempel de her tricks. Og sådan noget. Og det er jo ret nice at kunne det. Sådan gå over til venner og sige, hey, på så væk her. Og så det er jo ret nice. Det kræver meget tålmodighed. Fandens meget. Og jeg har svært ved at have tålmodighed. Nå, men nok om snak. I det skal jeg vise jer nogle simple tricks, som dig måske, altså, hvis du ikke så godt synes om det her første afsnit, så det er jo klart, hvis du godt kan få den op, men for jer, som der ikke kan få den op, det skal jeg nok vise jer. Altså, der er mange, som der begynder først at gøre sådan her. Eller sådan noget. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Jeg gør det så mange gange, det gælder egentlig bare om at give det et bip opad. Sådan ryger op. Og ja, det er jo ret smart. Fordi at, husk at i den her serie, der kommer også nogen, hvor jeg går tur med hunden og åen og det der. Men husk, den må ikke skulle kunne spænde overhovedet. Fordi så er det sådan lidt nederen, så kan man ikke lave jorden rundt. Eller sådan noget. Og det er jo også svært for nogle nybegyndere, som der ikke kan få den op fra starten, så sidder den bare og spænder dernede, så det er ret nederen. Og ja, i dag der viser jeg det simpelthen trick med at få den op. Det har jeg jo lige vist. Men man kan jo rulle på to forskellige måder. Eller man kan rulle på mange forskellige måder, men man kan enten rulle på den normale, sådan her. Eller man kan rulle på den her måde. Så den her måde, altså du skal ikke rigtig sådan fyre igennem for fordi du kan jo egentlig bare sådan lade den falde ned. Ja, det kommer an på, hvor hårdt du vil have den op i hånden. Hvis du gerne vil have den meget hårdt op i hånden, så er det nok. Så er det jo smart at gøre sådan. Nå. Du kan selvfølgelig også gøre det på den anden måde. At gøre sådan her. Der kan du heller ikke fyre igennem, fordi at så går den bare ned i gulvet og får fucking mærker, og det er pisse irritant. Selvfølgelig, hvis du ikke har sådan noget underlag under, så sker der jo ikke noget ved det. Men ja, det er jo også bedst, når man, altså den her, den er jo fin at øve sig på, indtil man kan den her. Men du kan ikke lave jorden rundt på sådan her. Jeg skal lige vise jer hvorfor. Sådan her kan man ikke lave jorden rundt. Se, så bliver det sådan noget kluder noget, og man kan ikke fuck det bare til den. Pisse irriterende. Det kan du ikke. Det vil jeg gerne sige, nej, det skal du sgu ikke prøve på. Det er sgu meget besværligt. Men det gælder også at købe en ordentlig jojo. Altså ikke sådan helt for tung. Sådan rimelig let en. Sådan fin let en, ligesom den her. Først det ikke at være sindssygt tung, det skal heller ikke være sindssygt let. Bare helt neutralt. Det kommer an på, hvad du skal lave med den selvfølgelig. Hvis du skal... Det er selvfølgelig en fordel, at den er tung, når du skal spinde. Men det er også en det kan jo være, for eksempel ved åen, der er det fordelen medium. Men når du skal gå tur med hunden, der er det stor fordel, at den er tung. Så, men det er selvfølgelig det, der gør det sjovt, at prøve at gøre det med en let en.
Men når du går tur med hunden, så skal du selvfølgelig få den til at spinde. Jeg skal nok vise dig en dag, hvordan du gør. Fordi den her, den kan jo også spinde. Sagtens. Men ja. Og I tænker nok, når I får sådan en her, som der rent faktisk godt kan spinde. Så tænker I, så snor vi den bare lige rundt. Det kan du ikke med dem her, der kan spinde, fordi du kommer aldrig til værks nærmest. Det er kun hvis du får den ikke til at spinde, eller hvad nu kalder det, får den ikke spindet, eller sådan noget. Og en dreng, og det er jo ret nederen. Fordi så står den bare der i 3 timer og tænker, fuck noget lort. Så det er jo sådan lidt nederen nogle gange. Bare sådan en stor mega. Så skal du i hvert fald få den til at ikke spinde, før du kan det. Det skal jeg nok vise jer i næste afsnit, hvordan man gør det. Og ja, det var jo sådan set alt. Så jeg siger tak for nu, og vi ses næste gang i Mickey Show, hvor jeg viser jer, hvordan man får den til at ikke spinde, eller hvad fanden vi kalder det. Så vi ses. Husk på, Jon har altid gjort godt.